真的是那分手啊！滋滋滋滋滋，哼！Liebe Frau Vorsteller, ist mein Nico Zenke? Was ist denn da da? Mein Nico hat nun Tanker in die Hose, aber ich sehe alt und am Mutten heut. Und die Vorsteller bei dem werden, so will du her. Jeg tror, den vil være lige så meget irriterende, som du er at høre på lige nu. Altså for eksempel, hvis du ikke kunne lide mig, så ville du bare, sige det. Jeg vil vide det, fordi dine tanker ville komme ud af munden. I stedet for at gemme det ind i hovedet. Hvad tror du, jeg synes om dig lige nu? Fornemmer jeg måske, at du faktisk synes, jeg er en lille smule halvirriterende. Så kan du ikke læse mine tanker, for jeg synes, du er meget irriterende lige nu. Nå. Ja, men så... Det er jo godt nok så, i hvert fald. Høj for præs, grønne top. Tralalala. Måske kan den ikke klokken, Jeppe? Det skal den bare kunne. Det må simpelthen bare ikke komme for sent. Og hvad er det, de hedder? Det vi skal til, er det noget med mosters blære eller et eller andet? For sidste gang også, mand. Det hedder Mega Monster Blære Crazy Show. Det er det vildeste show nogensinde, og så sidder vi her. Ja, men bussen den kommer nok lige om lidt, Jeppe. Hvis mand, ja? Hvis ikke den kommer om 8 minutter, er det så okay, at jeg lader det gå over dig? Hvad har du tænkt dig at gøre? Det skal jeg lige tænke lidt over. Ja, Osmald, ser du godt? Vi skal lige have sendt den her op på den anden side af jordkloden, tak. Hold da op, den er godt nok tung. Der skal altså rigtig mange frimærker på. Jamen, det er lige meget, så længe at Osmald... Jeg mener, pakken kommer rigtig langt væk. Jeppe, kan du ikke... Luk mig ud af den her papkasse, der er ikke så smadret rart herinde. Hvad gør det også, mand? Sagde pakken ikke lige noget? Ja. Jeg mener nej. Okay. Farvel også, mand. Jeg mener farvel, pakke. Jeppe, det er ikke så rart at være herinde. Når jeg er, der ikke er noget is eller noget. Hvor skal jeg hen? Hvem kører? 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 Jeppe, hallo, det er lige at forestille dig, at der er noget sjovt, du vil gøre ved mig, hvis bussen ikke kommer. Ja, noget helt vildt sjovt også, men det er lige for, jeg håber, den ikke kommer. Hvad forestiller dig, du vil gøre? Det skal da ikke bryde dit lille hoved med også, men kan du ikke en leg eller sådan noget? Det kunne være for eksempel en den leg, hvor man sidder og bare er til stede sammen. Osmand, den lyder altså helt vildt kedeligt. Kan du ikke en eller anden sjov leg? Et eller andet, for eksempel med noget motocross, eller med en øke, eller noget med en PlayStation, eller sådan et eller andet. Nu ved jeg det, Jeppe. Den er mega god, den her. Ved du hvad, det handler om, hvis nu du er dyr, Jeppe, ikke også? Hvad for et dyr vil du så være? Osmand, den lyder altså helt vildt kedeligt. Jeppe, ved du, den er altså mega god, den leg, den er. Den er herregod, jeg kan begynde. Hvis jeg skulle være et dyr, så ville jeg være en lille bitter søstjerne. En søstjerne? Hvorfor det? Ja. Fordi jeg har en fantasi om, at hvis man er en lille bitter søstjerne nede i havet, så er der ikke nogen, der er sulten eller fattig, eller... Og ens far, han kommer heller hele tiden svømmende forbi ens ører og synger de der sange, som sådan lyder sådan. Du ved, han vil mere sådan ligge ved siden af en, og så være en lidt større søstjerne. Osmand, hvis du absolut skal være nede i havet, hvorfor vil du så ikke være en sej spækhugger eller et eller andet, i stedet for en kikset søstjerne? Ja, så jeg tror, hvis man bor nede i havet, så tror jeg ikke, man tænker så meget, om man er kikset eller sej. Jeg tror bare, man er der. Jeg synes, du skulle være en hund. En hund?
Ej, de er godt nok også søde, de er. De ligger dernede i det grønne græs og siger... Nej, Osman, ikke sådan en hund. Sig mig, kan du se, hvad jeg tænker? Ja, og det skal ikke være sådan en hund. Det skal mere være sådan en hund, som den, min nabo har fået. Sådan en rig hund. En rig hund? Ja. Penge. Se bare her, din rige hund. Nu har jeg vundet alle dine penge. Penge. Er du okay, Jeppe? Jeg kunne bare rigtig godt spise nogle pomfritter lige nu, ikke? Er du klar over, hvor meget jeg godt kan spise pomfritter? Hvis jeg kender dig ret, så er det mega meget, for du kan rigtig godt lide pomfritter. Ja, Osman, har du nogensinde tænkt på, hvem var det, der opfandt pomfritterne? Hvad mener du, Jeppe? Altså, jeg mener, hvem var den allerførste i verden, der overhovedet lavede pomfritter? Kunne det måske være Hjørdis? Hvem er Hjørdis? En kantinedame nede fra skolen. Nej, jeg mener sådan tilbage i vikingestenalderen, eller hvad det hedder. Hvem var de allerførste mennesker, som fandt på at lave alle mulige slags lækker mad? Altså, hvem var den første, der så en fugl? Og så fandt du ud af, at han ville døbe den i dig og lave den om til Kentucky Fried Chicken. Men Jeppe, nu skal du ikke blive helt... Osman, hvem var den første, som så en fugl, der skidte et æg ud af røven? Og så tænkte, det kunne man lige lave om til røræg til ens brunch-tallerken. Du ved godt, du ikke skal blive helt vild nu, ikke også, Jeppe? Hvem var det, som lige så sådan en pølsehornsdyr? Og så lige skød det, og så skar det et stykke om til lækre pølsebrød. Du ved godt, at skolepsykologen... Ja, hvem var det, som... Hvem var det, som lige så en pizzafisk nede i vandet, og så lige fangede den, og så stik den om til en pizza? Så stille og roligt, Jeppe. Eller hvem var det, som stod bag 9-11 og John F. Kennedy? Jeppe, nu skal du stoppe. Det er helt vildt, jo. Okay, tak også, mand. Det løb lige lidt af sted med mig der. Ja. Det er som om din hjerne, den enten bare kører mega langsomt, eller også kører den alt for hurtigt. Det er bare sådan noget, der sker, når jeg bliver sulten. Ja. Det er bare fordi, den dumme bus ikke kommer. Ja. Du er, hvad du sapahiser. Du er, hvad du spiser. Det forstår jeg ikke, Jeppe. Jo, for eksempel, hvis du spiser noget surt, så bliver du sur. Gud, dengang jeg spiste citronmåne. Ja, bliver du godt nok sur. Ja, jeg bliver godt nok sur. Tror du så også, at man bliver stærk, hvis man spiser stærk mad? Ja. Ja? Ja. Jeg ved, hvordan stærk mad virker på os, mand. Og den er stærk. Er du gal, mand? Sæt mig lige ned, gør. Os, mand. Hvad så, hvis jeg spiste noget med sursød sovs? Hvad? Jeg siger, hvad så, hvis jeg fik for eksempel rejer med sursød sovs, Jeppe? Hvordan vil jeg så blive? Jeg tror, det er bedst, hvis du bare lader være med at spise noget som helst, Osman. Ja, det er måske rigtigt, jo. Hæ? Det er jo godt nok, jo. Osman? Ja? Du ved godt, at hvis bussen ikke kommer, så er det dig, det går ud over, ikke også? Det ved jeg godt. Jeg håber bare, at det er noget sjovt og mega dejligt, der skal gå ud over mig. Mm. Det er noget rigtig, rigtig sjovt, Osman. Ja. Ja, Osman, stå nu stille. Det er snart frikvarter. Helle, du laver det meget underligt, Jeppe. Det skal du ikke bekymre dig om, Osman. Okay. Ja. Det er sjovt. Jeg ligner sådan fast med Lars. Tøn, uha, Jeppe. Uha. Ja, så det er godt nok. Uha, ja. Åh, den fad lige. Hvor er det der? Det er faktisk ikke dejligt. Jeg håber snart bussen kommer, jeg gør.
Det gør Jeppe. Ja. Også mænd. Ja. Jeg kunne bare helt vildt godt tænke mig, at vi lige havde sådan en tidsmaskine, ligesom den statsministeren har. Så kunne vi bare spole tiden frem til, når bussen er kommet. Jeg forstår ikke helt, hvad du siger. Altså, også mand, en tidsmaskine, det er sådan en maskine. Jeg ved godt, hvad en tidsmaskine er, men hvem er det statsminister? Det ved jeg ikke. Men de må i hvert fald have en, for hvordan skulle de ellers vide, hvad for en dato de skal skrive på maden? Det er det, du med godt nok lige et godt spørgsmål, Jeppe. Det er den nemlig, og nu skal jeg fortælle dig, hvordan de gør. Vi har rejse ud i fremtiden. Hold da op. Wow. Wow. De rejser ud i fremtiden, og så ser de på for eksempel mælken. Hvis den så er fuld af klumper og lugter af kloak, så ved jeg, at det er den dato, den er blevet for gammel på. Det er sådan, de gør det også, mand. Det er jo totalt wow, mega wow. Nemlig? Men Jeppe, helt ærlig, ved du hvad? Vi har jo ikke sådan en tidsmaskine, jo. Også, mand. Hvis bussen ikke er kommet om 10 sekunder, så går det ud over dig. Men hvad er det, der kommer til at gå ud over mig? Ja, også, mand. Jeppe? Hej Osman, hvordan går det? Det går meget godt, Jeppe. Er du sikker på, at min søster hun er her nede? Det er bare fordi, du skal kigge endnu bedre efter Osman. Farvel, Osman. Ja, fem, syv, seks. Du må nok blive en gutter mand til det der med at tælle, var Jeppe? Nå, kan du se bussen? Hvad er også, mand? Nej, det tror jeg ikke. Hallo, stop! Hvad siger I så? Hvad er der med? Der røg med nissen dog. Nå, hvad siger I her? Snåler med, hvad? Vi venter på bussen. Nej, det gør I ikke, da. Gør vi ikke? Jo, vi gør så. Nej, det gør I ikke. Jo, vi gør. Nixon, biksen, bananer, det gør I ikke. Jo, vi gør så. Jamen, det gør I altså ikke, Pef. Det gør vi. Nej. Jo. Nickel Nix! Det gør I ikke. Det tror jeg altså, at vi gør. Nej, I gør ikke, for den kører slet ikke for tiden. Der var vejarbejde jo. Fører der ingen busser? Nixon. Nå, fortæl. Hvad, Jeppe? Så troede vi, det var fordi, den var forsinket, men så var det jo bare os, som der sad det forkert sted. Wow, hvad, Jeppe? Det er overhovedet ikke wow. Det er øv. Nå, hvor lang tid er så set her og ventet, hva'? Siden i går. Nå, siden i går? Ja. Nå, jamen så var det jo derfor, at I ikke var til Mega Monster Blair Crazy Show. Er det også stået? Ja, det var i går jo. Ja, hvis jeg går og glemmer af det. Hov, se du der? Jo. Gutter, deroppe, til jeres højre, kig op. Højre, er det nu for nyt? Er det ikke der, hvor tommelfingeren sidder inde? Hallo, deroppe, det er mig. Deroppe. Jeg kan ikke se noget. Men det er nu op, fordi I ser det. Nej, så kig på mig, hvor jeg peger. Derovre, hvad er det? Kig på dig? Ja, nej altså, hvor jeg peger hen. Derop, kig derop. Ja. Yeah. Nej, jamen gå i højde. Ja. Derovre. Nej, se nu lige her. Ja, tænd mig. Nej, også, man skal ikke kigge på mig. Så kig på, hvor jeg peger hen. Derop. Kig på mig jo. Jeg kan ikke se noget, tror jeg. Hvor er det? Hvor er det? Jeg kan nok forstå, hvorfor det her Mega Monster Blair... Nå, tak for det, Papsen! Jeg kan nok forstå, hvorfor det her Mega Monster Blair Crazy Show, ikke? Der var sådan en Mikkel i. Han sprang over 10 elefanter på motorcykel. Og han der, fra Miljøampræ der, han havde sådan fuldstændig vanvittig slabesnule om. Og så fodboldlandsholdet, det kom jo. Og gav autograf for en gratis hotdog. Hotdogs? Ja. Jamen, det var da vildt så sjovt nogensinde i verdensstøjen, nu. Hotdogs? Det kommer til at gå ud over en eller anden uskyldig. Det gør. Og Osman, ved du hvem det er? Det er dig, Osman, det er. Nå, er det virkelig det? Nå. Nå, det er ikke så wow. Men så er det mere sådan, hvad det nu hedder, sådan hvor surt for mig. Mere det end sådan, Ja. Det bliver ikke særlig sjovt for dig også, mand.
men det bliver rigtig sjovt for mig. Ja, det er godt, Jeppe. Det er godt for dig. Vi ses i morgen. Hej. Ja, farvel om. Hej, hej, hej. Ja, adjø. Hey, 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 hey,